Hej så, og velkommen til den her video. Det jeg vil binde for jer i dag, det er sådan en lille mysis baitfish, en lille kombination, en lille transparent flue, som egentlig både kan imitere mysis baitfish. Ja, det ligner bare mad, men jeg synes den er mega fin og super lille design, meget transparent. Ikke så meget fyld på, så den skal nok være spændende, men lad os komme i gang. Vi starter med en krog, og krogen er som altid de her Curve Gammus fra Arix, størrelse 8. Bindetråden jeg binder med i dag, hvid, og det er Vevus fra GSP. Eller GSP-tråden fra Vevus, det er jo den, jeg altid bruger. Det er simpelthen min yndlingstråd. Den går man aldrig forkert i byen af, synes jeg. Det første, jeg skal have på, det er lidt hale. Og jeg har sådan lidt kaninskin. De kommer i de her strimler. Og det, jeg godt kan bruge dem til, jamen, det er som hale. Så udvælger jeg mig typisk et stykke, hvor der er sådan lidt af de her sorte spidser. Så jeg prøver at vælge sådan et stykke ud. Jeg tager vel, hvad der svarer til. Ja, hvad svarer det til? Så er det en 7-8 mm af skinden. Og man kan se, der er de sorte spidser, der stikker ud. Det jeg så gør, det er, at jeg tager fat helt herude for, og så tager jeg det her underul ud. Underul, det kan man jo så vælge, enten kan man kassere det, eller også så kan man bruge det som dubbing, hvis man skal bruge noget kaninulsdubbing til nogle andre fluer. Så vil det jo virke ganske, ganske fint. Jeg binder halen ind her. Stille og roligt med et par løse tørn. Sikrer mig lige, at halen den sidder, som jeg gerne vil have den. Det gør den her. Hvis man gerne vil have lidt flere, og man synes, den er lidt tynd, ja, så tager man lige et par millimeter mere af skinnet hernede. Jeg arbejder lige 3-4 millimeter mere, så det man nok skal vurdere, det er nok at tage cirka en centimeters penge. Det ligner, at det er det, der passer med halen. Så en centimeter og sådan et skin, så ser det fuldstændig rigtigt ud. Og jeg holder lige op i herligheden her, mens jeg binder ned. Sådan der. Så kan jeg godt finde på en gang imellem lige at køre tråden bagom. Simpelthen for at sikre mig, at det bliver holdt en lille smule op på de korte kroge, og ikke kommer ned og hægter, når jeg kaster. Vi klipper lige det overskydende af her, for vi er ikke interesseret i at have en masse fyld på. Sådan der. Det jeg vil nu, det er frem og have øjnene på. Øjnene på den her flue, det kan være kuglekæde, det kan være så meget forskelligt. Men jeg er blevet helt vild med de her Easy Swim Eyes, Diamond Eyes. Og det er gul, jeg vil have dem på den her gang. Også fluorescerende. Det behøver det ikke at være. Det er bare de øjne, jeg godt kan lide. Jeg har ikke lige sorte kuglekædeøjne, og jeg synes ikke sølv passer på den her. Så jeg tænker, et par gule øjne, det passer fint. Røde, det bliver sådan lige kontrast nok, synes jeg. Også fordi der kommer røde sæleugle heroppe på et tidspunkt. Jeg får lige bundet øjnene ind. Først med krydstøren, og så kører jeg lige nogle gange ned under her. Og det gør jeg simpelthen for at kan stramme op. Så kan jeg lige lægge et par krydstøren mere. Sådan der.
Så ryger de simpelthen ingen steder. Jeg tjekker lige herude, at de sætter, hvor de skal. Det gør de. Jeg giver dem lige lidt Zappagab. Jeg har købt den her fine holder til at have den stående i. Og et af den er tung, så den ikke vælter. Og en anden dag, jeg fandt ud af, det er faktisk, den er magnetisk i bunden. Så det gør virkelig, at man ikke skal være bange for, at ens Zappagab, den pludselig er ud over hele herligheden. Jeg købte den her fod op ved Nordic Anglers. Den har I nok set på hans videoer, men det smarte er faktisk, der er magnet i bunden. Det vidste jeg ikke, og min fluestik i bunden, den er lavet af støbejern, så den hæfter lige så fint på. Så vælter den i hvert fald ikke, når den bor tung og magnetisk. Jeg kører lige et par gange op med tråden igen, når jeg har kommet lim på. Simpelthen bare lige for at sikre, at det bliver, hvor jeg vil have det. Sådan der. Det næste, jeg skal have lavet, det er, at jeg vil gerne lige have en dubbinglykke på. Den skal ikke være så pokker stor dubbinglykken, fordi der er ikke den er ikke ret stor, den flue her, når den er lavet på den her lille størrelse 8 krog. Men det er heller ikke meningen, den skal være stor, den flue her. Det skal være sådan en lille forsigtig sag. Så sætter jeg snoren op her under øjnene. Og jeg har min dubbinglykke her. Det jeg skal have min dubbinglykke, det er, at jeg skal have noget sæluld i. Først skal jeg have den standard sælulden neutral. Den blander jeg med en lille smule UV-dubbing. Jeg vil sige 80-85% af sælulden, 10-15% af UV-dubbingen. Det mixer jeg sammen, og så skal der en lille smule rød sæluld i her foroven. Det neutrale sæluld og UV-dubbingen, jamen det blander man ved at lægge det oven på hinanden. Og den røde sæluld, den skal ligesom komme lidt for sig selv. Nogle bruger voks til dubbinglykken. Jeg bruger som sagt min lille neutrale limstift. Det der skal i dubbinglykken først, det er sælulden kombineret med UV-dubbingen, UV-pøl. Det er egentlig pølen, der er interessant. Der er ikke så meget UV i sådan en gang her. Og det gælder om, det er at få det delt den rigtig forsigtigt ud, fordi der skal ikke en hulens masse i, så tager jeg det røde sæluld og lægger ind i her til sidst. Jeg prøver at fordele det sådan rimelig fornuftigt. Der skal ikke være super meget i den her dubbinglyk. Det er et begrænset stykke, vi skal kun lige op til øjnene. Vi skal faktisk ikke længere. Så nu har jeg fordelt det. Så vil jeg starte med at tørne min dubbing. Og når jeg så lige ser, at jeg får fat i min hale her, så er jeg lige for at holde den ud igen med min dubbingnål. Sådan der. Så kan man lige tage sin børste og lige se, at det hele er, som det skal være. Det ser rigtig fint ud, det her. Så det gælder bare om at tøjne det, ligesom man gør med hvilken som helst anden dubbingløkke eller hakke. Kører rundt og holder tilbage. Det, der er vigtigt, det er, at de her tørne, de kommer til at ligge op ad hinanden. Fordi det skal ikke være super tykt. Det skal heller ikke være tyndt. Det skal være hele vejen ned. Men det skal have sådan en rigtig fin transparens. Og det synes jeg faktisk, sådan en helt ultra fin dubbinglykke her, det gør den altså rigtig, rigtig godt. Så det gælder simpelthen om at få tyndt op af.
Og når man slutter heroppe øjnene, jamen så skal det passe med, at man får sluttet af med sin røde selvul, som sådan kan angive som lidt. Hvis det er mysisen, jamen så er der lidt mavesæk, og hvis det er baitfisen, jamen så er det lidt gælde. Sådan der. Og jeg snorer lige et par gange her, og så får låst min dubbinglykke her fast bag øjnene. Og vi giver den lige en sidste gang her. Sådan der. Så kan vi godt klippe den af. Hupti. Jamen, så nåede vi så langt, at vi fik kroppen på. Og jeg tager min dubbingbørste og lige friserer den en lille smule. Det, der er vigtigt, det er, at den er så transparent som overhovedet muligt. Og det kan I jo se, det er helt perfekt det her. Det er super transparent. Der er den lille hale ind under. Der er det neutrale sæleuld. Det er max transparent. Og så har man lige de røde sæleuld, som lige kan give den lille kontrast, der skal være. Op foran hovedet. Der vil jeg have et lille grizzly hackle. Jeg har sådan nogle super små fine fjer her. Der skal ikke være særlig meget op foran. Det er kun lige til at se lidt op foran hovedet. Jeg starter lige med at tage det her fluffy af. Jeg tror, den her flue den bliver super interessant, fordi jeg laver den uden belastning. Så den kan rigtig komme til at svæve i vandet. Så det skal nok blive en rigtig fin flue, man kan fiske inde på det helt, helt lave vand med flydlinen. Eller man kan bruge sin intermedialine, hvis man gerne vil have den lidt dybere ned at gå. Men det er jo en smagssag. Heldigvis. Jeg binder mit hackle ind her og bruger lige min hackleklemme. Fugter med fingrene og lige holder hacklet her tilbage. Og det tørner jeg simpelthen nogle gange her foran øjnene, som ligesom giver lidt front på den. Og en lille smule, der skal bryde vandet. Det er ikke fordi, der skal alvorligt meget på. Jeg tror lige, jeg giver det en sidste. Ja, skal der i hvert fald ikke mere. Var det for meget? Vi tager chancen her. Der må godt være lidt. Der skal heller ikke være for meget. Så fik vi låst tacklen her fast. Hvis vi lige strammer den op, så burde vi lige kunne trække resten af hacklet af. Det der så er hele kunsten her, det er at få holdt hele herligheden tilbage. Og få bundet fast. Hvis man har lidt svært ved at få det tilbage, så kan man tage sådan enden af en kuglepen. Stop henover. Hold fast. Og lægge sin tørn. Man kan fugte sine fingre en lille smule. Det vil også hjælpe på det. Sådan der. Der vil altid lige være et par stykker, der strider foran. Det er næsten umuligt. Sådan der. Så fik vi lidt punker. Hane på den, som lige kan bryde lidt vand, når den bliver trukket igennem vandet. Jeg vil gerne have min sluttet af med rød tråd. Og i stedet for lige at smide den røde bindetråd på, så har jeg sådan en pakke med forskellige farver vandfaste sprittusser.
Det kan både bruges, når man skal farve ryggen på en tobis, eller silimitation, eller hvis man lige skal farve sin tråd, eller hvad man nu skal. Men den her flue er super fin og lille, så jeg farver lige den tråd her rød til afslutningen. I stedet for at skifte til min røde tråd, for min røde tråd er lidt tykkere. Og jeg ønsker faktisk ikke at få sluttet af med et tykt hoved. Så jeg lægger lige nogle tørn her med den røde. Sikkert ikke fisken, der kan se forskellen, om der er rødt hoved eller ej, men jeg synes, det ser meget pænt ud. Slutter af med et par whip finish. Sørger for at have røde tråd nok, så man ikke pludselig lægger den hvide henover. Sådan der, der var en. Og vi tager lige to whip finish, så er vi sikre. Jeg vil hellere være sikker og lægge en ekstra, end tage chancen. Sådan der. Klipper det overskydende tråd af. Så har vi et stykke lille fin. Så tager jeg min lak, som jeg plejer at bruge, til lige at låse bindetråden, til lige at give et pænt hoved. Og jeg tager igen min dubbingnål. Og jeg starter på hovedet her, hvor jeg slutter med knuden. Der ligger jeg lige en dråbe lak. Sådan der, jeg må godt tage lidt mere. Og så kan det lige få lov at suge i. Og vi gør det samme her foran. Super. Jamen, et styks lille transparent, der ligner mad i vandet. Og man skal kalde det en mysis eller en baitfish. Jeg har set flere på nettet kalde det mysis. Bare med sort kuglekædeøjen. Nogle kalder det en baitfish. Jamen, en ting er sikker. De skal i hvert fald nok fange fisk. Det vil helt sikkert ligne mad i vandet. Men det var fluen for denne gang. Smid en kommentar, hvad I synes. Smid en kommentar, hvis I har et eller andet, jeg kunne skal binde og vise jer. Og ellers giv et like, og husk at subscribe på kanalen. Det vil hjælpe mig helt vildt. Jo flere der subscriber, jo sjovere er det at lave videoer. Så knæk og bræk derude. Ha' det godt. Kan I hygge jer?